Skal vi? Ja, det synes jeg. Jeg skal blive kusset igen. Mm. Det er jo ikke noget, vi skal nå. Jo. Hvad? Det sker mig som en tak, fordi... Du har ret sammen, som at den tager sgu lastbil, mand. Ja, ja. Jeg skal bare måtte godt træde. Jeg skal jo køre ude for tynd og lidt i fem. Nå, ja, så. Jeg skal holde, jeg skal være i Fredericia klokken 7. Jeg skal op og smidt boen over et hejl op i Kolding. Ja, det er fandme i år. Kom lige nu, far. Nu kan jeg lige skue og lukke bagdøren, hvor der er en fejl, og så er det sådan en masse af det, jeg har fået ud for. Ej, jeg skal nok køre. Og så igen til det i går. Skal vi ånden? Jeg lukker op mærke, så du bare satte din revlgård. Du lavede ikke en skid, Jensen. Men nu, han er vel så ondt. Men du har kanskje fået fri, som du plejer, selvom det var en særlig dag. Ja, jeg er sikker, bare det. Rolig. Han har lavet det hele foran for mig. Nå, ja, ja, men så det er så. Det er Tommy, så hun sagde en grim ting. Vi skulle følge så. Ja, og så rydde op, mens hun var ude og væse, så passede det. Ja. Okay.